Nå, jeg vil forklare lidt om, hvordan man laver de her vendemasker, sådan så at når man har en sweaters, at den så bliver udringet op foran, og sådan så den bliver højere på ryggen, end den gør foran. Lige nu der er jeg ved at strikke en islandsk sweaters. Jeg er ved at strikke den her Ridari sweaters. Det er sådan helt klassisk islandsk. Og den er, på opskriften er der ikke den her halsudskæring, men det kan man altså godt tilføje. Hvornår man starter op på det, det kan være lidt forskelligt. Hvis jeg nu for eksempel skal lave en talje, så gør jeg det altid efter taljen. Men her det er en herresweater, så der er ikke nogen talje på den her, så jeg starter bare op nu. Jeg har to maskemarkører her. Den røde, det er siden, og den hvide her, det er min fulde omgang. Og det vil sige, at nu ved jeg, at når man når her den fulde omgang, det er altid i venstre side lige før ærmet. Sådan vil det være, når den bliver færdig. Så derfor så bliver ryggen, når den er rød i den højre side og hvid her i venstre side, så ved jeg, at det her, det vil være min ryg. Og den her ryg, den skal være højere end foran. Og der har jeg ligesom fundet ud af, at jeg har sådan en lille liste her, som der passer meget godt, når jeg strikker på den her pin 4,5. Normalt så strikker jeg mit pladegarn på sådan 4,5, når det er enkeltplade, og der passer det med de her mål, hvis man skal have sådan en normal halsudskæring. Lige nu er det i et let loop-garnet, men jeg bruger det sammen. Nå. Jeg har sådan en formel her, der hedder 15 og 13. Det vil sige, at det er der, jeg skal lave nogle vendepinde. Så det er det, jeg starter med. Og den måde, jeg gør det på her til at starte med, det er, at imellem 13 og 15, det er jo tallet 14. Så der tæller jeg simpelthen masker her fra den ene maskemarkør, så tæller jeg 14 masker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det her det er den 14. Så sætter jeg en lille markør der. Sådan. Og så gør jeg det samme i den anden. Sådan her. Så ved jeg, at 13 og 15, det er på hver sin side af de her markører. Det er der skal ske noget. Godt. Så når jeg ligesom siger, nu skal jeg lave de her, så starter jeg med at strikke hele vejen over her til den anden her markør. Og så laver jeg noget på den der maske, men det kan vi lige se her. Nu strikker jeg lige en gang. Så øjeblik. Yes. Nå, nu er jeg meget tæt på min nummer 2 maskemarkør. I kan se det herovre, hvor min omgangstæller er. Så det der skulle ske, det var jo her på denne her maske lige før og lige efter. Så i første omgang, så er det den her lige før. Så nu strikker jeg den almindelig. Og den måde, at man laver den her vendepin, eller det man også kalder German short row, mener jeg der. Det er, at man strikker den, og så sætter man den tilbage igen. Ej, det er altså ikke, der er ikke vind endnu. Så vender man sit strikketøj om. Sådan. Kan du se noget? Og så hiver man den her godt om bagpå, så man ligesom deler. Kan man se det? Man deler ligesom masken i 2. Og så strikker man simpelthen bare, strikker man masken her på denne her måde. Så strikker man simpelthen vrangmasker. Det er også derfor, det kan være en fordel her, hvor det bare er grundfarven, så det ikke er inde i mønstret også, at man laver de her vendepinde. Det er bedre at gøre det, når det er bare grundfarve. Så nu strikker jeg bare den her, og så tager vi lige en pause over til, der skal ske noget igen. Nå,
Nu er jeg ved at nå hertil, hvor man så kan se herom, der er den her markør. Og så var det jo lige før markøren, der skulle ske noget, så nu er det bare en almindelig maske først. Og så kommer den her lige før markøren, som jeg strikker først almindelig. Og så igen sætter den tilbage på pinden, vender striktøjet om, sådan, hiver godt op i denne her, sådan, så man ligesom får delt masken sådan i to. Og så strikker man bare videre herfra. Så man ligesom strikker frem og tilbage på ryggen, uden at strikke hele vejen rundt. Så får man jo ryggen højere. Og grunden til, at jeg ligesom deler det op altså, jeg synes det pæneste resultat bliver, hvis man, det kan jeg vise lige om lidt, men ligesom man laver sådan 2 omgange af gangen, og så skal der gå nogle omgange, så gør man det igen over nogle andre masker, fordi ellers, hvis man laver dem alle sammen sådan efter hinanden, så bliver der ligesom sådan en pølse, eller en pukkel, eller hvad man skal sige, på sweatersen, og det ser ikke så pænt ud, så det er med at få det jævnt fordelt. Så, men nu laver jeg lige en pause over til den næste, så kan I se med igen. Så er jeg ved at nå med mine retmasker her, tæt på denne her markør. Og nu er jeg så ved denne her lidt specielle maske her, som jeg vendte før. Den ser lidt anderledes ud, men den skal man altså strikke i 1. Det er ikke 2. Det var bare fordi den blev sådan lidt underligt dobbelt. Så man strikker den altså bare som en almindelig maske og glatter lidt ud, fordi så bliver det faktisk usynligt. Så den her i midten, det er jo bare en almindelig også. Og så er det, at det samme skal ske her på den anden side af markøren. Så nu laver vi lige en almindelig maske igen. Sætter den tilbage på. Vender striktøjet om. Hiver godt op i, sådan så den netop får den her deling. Og så laver vrangmasker over til den anden side igen. Det var ikke så. Så nu er jeg henne med markøren igen her på vrangsiden. Så nu har jeg en almindelig, og så kommer den her lidt specielle dobbeltmaske, som jeg bare tager som en enkelt. Sådan. Så er der den, hvor markøren sidder på. Det er også bare en almindelig. Og så var det den på den anden side af markøren. Det er der, der skal ske noget. Så der strikker jeg den og sætter den tilbage. Strammer lidt til. Vender om igen. Og så... Ups, skal jeg lige passe på her. Og så igen strammer godt til, så den bliver sådan en dobbelt en. Og så strikker jeg min almindelige retmasker nu. Og det her, nu har jeg så ligesom vendt. Sådan. Nu har jeg vendt de her 4 gange, så når jeg har strikket hele vejen nu, så har jeg lavet dem, jeg skulle i denne omgang. Så viser jeg lige, hvad jeg gør, når jeg kommer over til den hvide. Nå, nu har jeg strikket de der vendepinde, som jeg ønskede her i denne omgang. Og det vil sige, nu kommer jeg hen til min omgangsmarkør her. Og så gør jeg det, at jeg ligesom bare strikker videre hen til den. Og så laver jeg en markering af, at jeg har lavet den første omgang af de her vendepinde. Og der putter jeg bare sådan en almindelig bomuldstråd ind og ligger løst her. Fordi så ved jeg, at det var der, jeg gjorde det. Det jeg plejer at gøre, det er så at strikke fuldstændig videre. Og så lige tælle, når jeg har strikket 4 hele omgange. Og der er det nemt at tælle, når nu at den her ligger og markerer, hvornår. Så 4 hele omgange. Og så er det, at jeg går videre her på min liste. Fordi nu har jeg lavet den første heroppe. Så laver jeg 4 hele omgange. Så vil jeg gøre det her på 9 og 11. Det vil sige, at jeg laver en markør på maske nummer 10 fra begge ender på rygsiden. Og så fremdeles 4 omgange igen, og så videre. For hver gang der er sådan en af de her, så vil jeg jo lave 4
rækker, kan man sige, eller ekstra på ryggen. 4 pinde ekstra. Og det vil sige, at man kan jo tælle, hvor bredt eller højt den der forskel er mellem ryg og forside. Fordi her der er 4, 8, 12, 16, 20. Så det er 20 pinde, at der vil være forskel fra ryg og foran. Så det giver en okay halsudskæring. Men det er jo så forskelligt alt efter netop også om det er dobbeltgarn eller store pinde osv. Så det må man selv lige regne lidt ud på, hvordan og hvorledes. Men jeg kan lige prøve at vise på mine ærmer, hvordan det fungerer med denne her omgangstråd, jeg lige lægger. Så det kan jeg lige vise her. Ja. Jeg har nemlig lavet ærmerne, og der har jeg også brugt sådan en tråd her. Og det er jo så, hvornår man tager ud. Så derfor så har jeg taget ud der og der og der og der. Så den fletter bare sådan ind og ud. Og så hiver man den selvfølgelig bare til sidst helt ud af det hele. Så det er bare sådan en løs bomuldstråd. Men det er bare sådan, jeg gør det. Jeg håber, I kunne få noget ud af det. Tak for, at I så med.